det tror jeg også. De gider nok for meget til det der. Hvis de kører sådan lidt derhen af, og så kommer de så ud. Derhen, så siger de bare lige... Ja, så siger du og så ryger de ned i vandet. Ja, det tror du, man kan ned. Nå, de vinder. Han synes nok, det er sjovt. Selv, Ja, men hvor også til den kommer ud. Sådan lige stille. Den kan du. Ja. Ej, jeg skal tisse nu. Jeg kan ikke lide det. Ej, det er sgu da sygt. Ude på vandet, så langt der. Ja. Men det er bare rent vand, så det er vand. Nej. Kommer en rød. Det skal ikke op. Ude på vand, det kan jeg altså ikke lide sådan noget. Okay, de kunne i hvert fald godt komme op dem der. Ja, det siger de godt nok. Så skulle de lige passe. Så en rød bil. Har du kørekort? Ja. Nå ja. Ups, det er ikke. Så, nu er de vist færdige ude på vandet.